Okay guys, i dag tænker jeg, at vi laver en dags stand med mig. Det har jeg ikke lavet før, sådan en shorts video, så det gør vi så i dag. Og jeg skal kunne fedte det ind på 3 minutter, så let's go. Jeg starter lige med at få noget ridetøj på. Nu har jeg fået tøj på, og jeg tager den der trøje på lige om lidt. Men jeg laver lige mit hår og min makeup, så vi ses lige, når jeg har gjort det. Okay guys, jeg er heroppe, og der er virkelig mange, fordi at der er trækkerhold i dag, så der er virkelig mange børn. Ja, jeg er 20 minutter til den klar, præcis. Så det kan vi jo godt. Jeg får lige alle mine ting på. Så skal jeg ind og strikke. Hun er lidt sur, fordi hun kan ikke lide at blive rørt ved maven. Lidt sur. Lidt sur. Men hold op med shiny i dag, hva'? Men ja, I kommer ikke rigtig til at få nogle videoer, hvor jeg rider. Måske. Så ja, nu skal vi videre til den her børste. Den tager vi bare at køre. So, yes. Okay guys, jeg er lige blevet færdig med at ride, og jeg vil gerne give Trunde det her æble her, og hun har lige fået en gulerod, og hun er lidt grådig lige nu. Men vi fik gerne have en god video. Trunde, stop! Stop! Nej, stop! Det gik faktisk ret godt i dag. Bare lige styr på hendes nedsidning. Stå der. Jeg lige tabt lidt, fordi vinden kom. Nu må jeg gerne se, hvor høj Trunde hun er. Trunde, stop. Stop. Girl, stop. Stop. Du kan ikke æde telefonen, skat. Nej. Men jeg tænker faktisk bare at afslutte den her video nu. Jeg skal bare hjem og i bad. Og jeg ved ikke, hvad der skal med kameraet. Nå. Og så ses vi faktisk bare i min næste video. Vil du sige hej, Trunde? Jeg skal lige gøre sådan her. Op. Godt, bestie. Nå, vi skal lige se noget, hun kan. Vil du gerne sige hej, hej? Hej, hej. Hej, hej. Får ikke noget? Piece of cake.